Vi har analyseret Soldatens juleaften, som er skrevet af Willy Sørensen. Resumé. Novellen handler kort fortalt om en soldat, der har fået til ordre at bombe fjendtligt land. På vej ned møder soldaten både engle og Gud, som alle stiller ham forskellige dilemmaer og tvinger ham til at tage valg. Temaerne i teksten er Bibel, pligt og ordre og eksistens. Bibel kommer til udtryk, da man møder Gud i egen person, og på vej ned flyver han med engle, plus de bibelske referencer, som også er i teksten. Pligt og ordre kommer til udtryk i og med, at soldaten har fået stillet til ordre, at han skulle udføre en selvmordsmission, og han føler, at det er hans pligt i og med, at han har fået ordre til det. Eksistens kommer til udtryk, da soldaten tvinges ud i et valg omkring sin egen tilværelse og identitet. Og så har vi skrevet noget om sproget og fortælleren, og i novellen bliver der brugt et meget form for bibelagtigt sprog, som kommer til udtryk igennem englenes citater og referencer. Desuden bliver der brugt et gammeldags sprog, hvor E for eksempel erstattes med Æ, som ses i hjerte. Novellen er derudover skrevet med en del ironi, som også kommer til udtryk igennem titlen, og igennem citatet, spil nu ikke bold med den på vejen, som soldaten siger til englene omkring bomben lige efter han har afleveret den til dem. Så har vi noget om fortælleren, og der bliver brugt en tredjepersons fortæller i historien, som følger historien kronologisk. Så har vi noget omkring de eksistentielle træk i teksten, hvor de 4 stadielærer er en del af det, hvor 2 af dem kommer til udtryk, som er spidsborgeren og etikeren, hvor spidsborgeren er ham, der altså følger samfundet og gør, hvad alle de andre gør, og etikeren er ligesom ham, der går imod normerne og går imod ordrene. Og så siger Sartre, at tro eller ikke at tro, som kendetegner eksistentialismen, og det kommer til udtryk igennem englene, hvor soldaten ikke helt kan beslutte sig for, om han tror på, at det rent faktisk er engle, han ser, eller det bare er fjendtligt luftvåben. Noget af det, som eksistentialismen også er hovedelementet i eksistentialismen, er, at mennesket er frit og er født til at være frit. Og derfor lige så snart, at mennesket har fået den her erkendelse af sin frihed, så vil der opstå en angst, og man vil blive bange. Og det kommer til udtryk i teksten igennem citatet. O Gud, hviskede soldaten himmelfaderen og pressede sine knæ til blods mod den skarpe is for at ligge endnu mere på knæ. Og han glemte, at han var soldat og græd som et barn og kunne ingenting sige. Og her er det nemlig, at den her angst, den kommer til udtryk. Billedsprog. I novellen der støder vi på forskellige former for billedsprog. Det første eksempel, jeg vil komme med, er et metonym. Vores øjne skulle skinne som sole. Her sammenligner han øjne med sol. Besjæling. Flyvemaskinernes mandigt brummende farvel, og en personifikation, som samtidig også er et metonym. Vinden der skreg som en ængstelig kvinde. Og så har vi noget omkring nogle kontraster i teksten, og et kontrast, det er for eksempel, hvordan at soldaten, han ligesom er den her voksne soldat, der har de her pligter, og han skal fremstå maskulin og elitær, men samtidig har han det her barnlige sind, og begynder at bryde i gråd midt i det hele. Ja, og så har vi et andet citat, som også viser det, som hedder, derfor havde den soldat, der var dygtigst til at springe, det citat tager jeg lige om, citatet går på, og derfor havde den soldat, der var dygtigst til at springe ud med faldskærm, fået ordre til at springe ud med bomben, og så sprang han naturligvis. Og det der er selvfølgelig en kontrast, som også viser, at alle mennesker er spidsborgere. Nogle andre kontraster, der er, det er nogle af de centrale temaer, som er Gud, selvmord og juleaften, hvor Gud ligesom er sådan noget helligt og noget, man forbinder med noget godt og noget rart, og det samme med juleaften, og så kommer der det her selvmord og den her bombning, som selvfølgelig siger det hele imod, og der opstår ligesom modsætninger igennem alle de her temaer. Fortællerholdning og budskab. At være spaltet er et centralt tema i Willy Sørensens litteratur. Og det har vi et citat, der viser. Soldaten ville styrke sig ved at tænke på sit livs skønneste øjeblik, men pludselig kunne han ikke huske, om det var ham selv eller en anden, der havde oplevet det. Det her citat, det viser, at soldaten han bliver i tvivl om sin egen eksistens. Udover det så fortæller Willy om soldatens udvikling i novellen. Han starter ud som spidsborger
i og med at han opfylder sin pligt. Han skal springe ud fra flyet med en bombe. Men så snart han afleverer bomben til England, der redder han jo faktisk fjendens land. Og han går derfor fra at være spidsborger til at være etiker, i og med at han tænker på andre end sig selv. Da han så kommer ned på jorden og møder Gud, der stiller Gud ham et valg. Han kan vælge, om han vil tage sandheden og fortælle den til mennesket, eller om han vil fortsætte med at bombe landet. Og her fortsætter han med sin mission og går derfor tilbage til at være spidsborger. Og det Willy Sørensen han vil med den her novelle, det er at fortælle, at alle mennesker er spidsborgere. Og et godt eksempel på det er det her citat. Jeg har simpelthen ikke tænkt på, om det er godt eller ondt. Jeg skal bare gøre min pligt. Soldaten har ikke taget stilling til, om det han gør, det er godt eller ondt. Han gør det bare, for det skal han. Det er hans pligt.